Nu kan det være nok. Kære kvinder, nu er det nok. Mænd fylder det hele. Derfor holder vi en kvindekampdag. Håber vi ses. Hellefelt, hvad så? Kvindekamp, hvad skal I kæmpe i? Mudderbrydning? Ah. Hvad bliver det næste? Skal I også have stemmeret? Ved du hvad, Carl? Jeg vil ønske, du lavede film. Nu skal han få. Stumfilm, Carl. For dit bullshit er sgu da ikke til at holde ud at høre på. Nu fik jeg ham. Mic drop. Åh, Snapchat, hvad nu? Hvad nu, Mandesen? Hey, Nina, fisk ud og lave mad. Ved du da. Et kvindekamp. Hent mig øl. Hej, Nina, er du til noget? Aubergine? Stavning, hvis det er endnu et pikbillede. Nina, kære Nina, hvad laver du 23. april 24 til? Umiddelbart ikke noget. Hvorfor i alverden spørger du? Har du lyst til at være undervisningsminister? Laver paven pølser i Vatikanet? Ja! Og ja, selvfølgelig vil jeg det. Nyhederne, de har godt nok fanget den hurtigt. Danmark får ny undervisningsminister. Regeringens eneste mandfolk. Sådan.